I dag skal vi snakke lidt om triggers, hvordan de bliver brugt, og hvordan de generelt egentlig er bygget op. Hvis vi kigger lidt på en trigger, så er en trigger rent faktisk det samme som en stored procedure. Det er i hvert fald en type af stored procedures. Forskellen er her, at en stored procedure, den skal vi som udvikler eksekvere, hvorimod en trigger, den bliver eksekveret, når der sker en bestemt begivenhed. De begivenheder, der er, det er de her actions, vi har i SQL. Det er, når vi indsætter, når vi sletter og når vi opdaterer records i vores tabeller. Man kan også godt snakke om forskellige typer af triggers i MS SQL. Vi har det, der hedder for, after. Det er basalt set det samme rent syntaksmæssigt, og rent faktisk også den måde, den påvirker databasen på. Og så har vi det, vi kalder en instead of trigger. En for after, det er noget, der eksekverer noget SQL, efter vi ligesom har opdateret eller slettet eller indsat en record. Hvorimod en instead of trigger, det er en trigger, der faktisk kan erstatte den action. Men det kommer vi tilbage til lige om lidt. Hvis man skal snakke omkring et flow i triggers, så har vi det normale flow for en after og for triggers. Vi har en eksekvering af DML statement. Det er når man markerer en kommando og trykker på execute. Det leder til, at vi eksekverer rent faktisk den her handling, altså vi opdaterer den, eller vi indsætter en record, eller vi sletter en record. Og så ender det med, at vi eksekverer det SQL, vi har defineret i vores trigger. Til forskel, der har vi vores instead of triggers. Vi kan godt tage udgangspunkt i det, vi allerede har, men hvis vi lige tager og fjerner de her transaktioner imellem de her stadier, så kan vi tilføje en, fordi en instead of trigger, der er pointen af, at vi selv definerer, hvad der skal ske, når vi for eksempel sletter. Det gør vi i den SQL, vi definerer i vores trigger. Hvis vi så rent faktisk har lyst til at slette den pågældende record, fordi det måske er lovligt at slette den record, så kan vi godt gå tilbage til det midterste stadie, og så rent faktisk slette det. Men det er helt op til udvikleren selv at definere, hvad der skal ske for de forskellige actions på en defineret tabel selvfølgelig. Så hvis vi tager udgangspunkt i noget kode, den måde en trigger er bygget op på, det er, at vi selvfølgelig siger create trigger for ligesom at oprette den. Så vælger vi den tabel, vi gerne vil oprette den på. I det her tilfælde, der er det block-tabellen. Så definerer vi, hvilke actions triggeren skal udføres for. Og så skal vi egentlig bare have defineret noget SQL, der skal eksekveres, når vi rammer en af de her actions. I eksemplet her, der vil vi lave en lille log-funktion til vores block-tabel, så vi ligesom holder styr på, hvad der sker, hvornår med de forskellige block records. Så hvis vi lige prøver at eksekvere det her, og så prøver vi lige at indsætte noget i blokken, så skulle der gerne stå ASD hernede. Det betyder selvfølgelig, at triggeren har eksekveret sig selv. Så hvis vi starter med lige at finde ud af, hvornår vi rent faktisk rammer en update frem for en insert, frem for en delete, så er der to tabeller, man kan lege med. Det er inserted og deleted. Det er sådan, at hvis en record er i inserted, men ikke i deleted, så er det en indsættelse. Hvis den er i begge tabeller, så er det en opdatering. Og hvis den kun er i deleted, så er det selvfølgelig en sletning af en record. Så hvis vi starter med at sige declare action, så har vi styr på, hvad vi ligesom gør, om det skal være en update, insert eller delete. Så kan vi lige lave en count på både inserted og deleted, for ligesom at have styr på, hvor mange der er i hver. Det gør vi også med et par variabler. Så kan vi så begynde at tjekke på, så skal vi også lige have lagt noget i de her variabler, det er rigtigt nok. Så kan vi så begynde at tjekke på, om der er noget i de her variabler. Så hvis vi lige lægger dem sammen, så skal de jo gerne være større end 0, for at vi overhovedet skal eksekvere vores trigger. I bunden af vores trigger, der skal vi selvfølgelig indsætte i vores log-tabel. Into block log, der har vi en activity, og vi har en
blok ID. Og det skal være values, og det skal være vores action, og så skal det være vores ID fra vores, ja, for eksempel inserted til at starte med. Det udvider vi om lidt. Så hvis vi går ind og siger, hvis i er større end 0, og d er lige med 0, jamen så sætter vi vores action til at være inserted. Hvis d derimod er større end 0, så sætter vi vores action til at være update. Hvis i derimod er 0, og d er større end 0, så sætter vi vores action til at være deleted. Nu er det sådan, at vi kan godt prøve at eksekvere det her. Vi prøver lige at slette den der først. Det man også godt kan skrive heroppe, det er all the trigger, men fred være med det. Så prøver vi lige at sige, hvad ligger der i bloklog nu? Der ligger en hel masse, der ligger op til 35. Så prøver vi lige at eksekvere den. Har indsat 2, en i blok og en garanteret i log. Så prøver vi at kigge her. Der er lavet et insert. Okay. Så prøver vi lige at sige select all from block, lige for at se, at det også fungerer med en update. Så hvis vi siger update block, set last edited til at være get date, where id lige med 31. Så skulle det her meget gerne give en insert i blocklog, som hedder updated. Vi har bare et problem, fordi deleted, den optræder kun i deleted-tabellen. Derfor kan man gøre to ting. Man kan selvfølgelig introducere endnu en variabel. Det kan vi gøre heroppe. Den hedder id. Og vi kan egentlig bare starte med at sætte id til at være id, lad nu være, from inserted til at starte med. Hvis man derimod rammer en delete, så kan vi sætte den til at være from deleted. Så kan vi sætte den til at være id from deleted. Og så i stedet for det her, så skriver vi lige id. Godt så. Så kan vi eksekvere det her. Og så kan vi sige delete from block, where id lige med 31. Så det her, det skulle i teorien gerne fungere. Så kan vi se hernede, at vi har en deleted statement. Det den her trigger ikke tager højde for, det er hvis der er flere end bare en record. Hvis vi for eksempel gerne vil opdatere alle timestamps for alle records, så vil den automatisk bare tage den sidste i inserted og deleted. Det man kan gøre, det er at introducere endnu en variabel. Så hvis vi gør det heroppe, vi siger declare index, og det skal være en int. Så hvis vi det passer ikke. Vi skal lige have samlet alle id'erne. Så hvis vi lige siger declare ids som en tabel, table, block id, int, så kan vi sige insert into ids, så selekter vi alle de id'er from inserted
Og så union, så laver vi et union med alle de ID'er, der er from deleted. For på den måde, der har vi alle, og vi har ikke 2 gentagelser. Så det klarer vi vores indeks, så vi ligesom kan iterere hen over alle vores ID'er. Så hvis vi starter med at sige indeks, det skal være lige med den mindste værdi fra vores IDS tabel, som er vores temporære tabel heroppe, så kan vi ligesom lige så stille begynde at iterere hen over alle vores records. Så det vi kan gøre, det er, at vi laver et while loop, og den skal tjekke på, at index, den må ikke være null. Så begynder vi den, og så ender vi den hernede. Og så siger vi lige indenter. Fair nok. Nu har vi fat i indekset. Men det her, det gælder jo for alle, så vi skal lige have udvidet den her til at hedde where id er lige med index, og det gælder også den her. På den måde, der har vi fået gjort den multiple, så vi kan rent faktisk eksekvere mange statements hernede. Så hvis vi starter med at eksekvere den her trigger, lige for at opdatere den, og så i stedet for at være specifik her, så kan vi eksekvere det her update statement. Vi kan lige se, hvor mange der rent faktisk er i vores blocklog først, er op til ID 38. Så hvis vi lige prøver at eksekvere den her, der er sket et eller andet. Det er fordi ID, det er lige meget. Det skal selvfølgelig være vores. Den er også lige meget. Fordi, altså alt det her ID-specifikke noget, det er lige meget, fordi vi tager det egentlig bare på indekset, som indeholder vores ID. Der. Den der. Det skulle gerne kunne gøre det med lidt held. Så er der en hel masse updates. Og der er et eller andet loop. Det er selvfølgelig rigtigt. Når vi har et loop, så skal vi lige sørge for, at den rent faktisk tæller op. Så det vi gør her, det er, at vi lige siger select index lige med min block ID from IDS, hvor block ID'et selvfølgelig er større end index. På den måde, der sikrer vi, at vi ikke lige får det her ufatteligt store virvar af records. Så hvis vi lige siger delete from blocklog, så er vi lige sikre på, at den ikke gør sjove ting og sager. Så kan vi sige update den her. Der er 8 records. Så kan vi se, at de rent faktisk er blevet indsat. Og der har I det. Vi har lige fjernet det. Det vil så sige, at der rent faktisk er 8 blokoplæg i vores blokdatabase tabel, som alle sammen har den rigtige reference, og det er en update det hele. Så det var lidt omkring, hvordan man håndterer opdateringer af mange records på en gang, samtidig med at man har en trigger til at håndtere log-funktionen.